er jo først og fremmest med på Ringsted Musikfestival. Og det er vi med Kærstrups trailer. Kærstrup er et bornholmsk firma og produkt. Og jeg og min mand kører ud her hele sommeren og er med til alle mulige happenings med det her fantastiske produkt. Det, der er kendetegnet hans flødebolle frem for alle andres, det er, at man kan sige, at han bruger rigtig højkvalitets produkter. Meget mere chokolade, meget mindre sukker. Så det er helt klart et feinschmeckerprodukt, som er spreder sig mere og mere i folks bevidsthed. Så har man smagt én flødebolle så ofte, så skal man smage en til.